Og nu stiller vi om til ren ærlighed. God aften og velkommen til endnu en udgave af Rent Ærlighed. Og jeg synes, vi skal springe ud i det og tage imod aftens første offer, Thomas Wivel og muldvarpen Carsten Bang. Velkommen til, Thomas. Tak. Carsten. Og Thomas, lad os tage hul på det. Lad os se engang, hvad det var, du blev udsat for. Ja. Det kommer her. Thomas Wivel er af sin muldvarp Carsten Bang blev lukket ned til bageren en tidlig fredag formiddag. Og lad os så se, hvad der sker. Hvad er det? Så kan du hjælpe mig. Fire, det er tre rundstykker. Tre rundstykker? Ja. Ellers andet? En lille sødmælk. Den slukker du lige selv derovre. Ja. Og et spansk landbrød. Der har du lagt, jeg lige solgt det sidste. Nå, så bare giv mig et fransk brød. Med eller uden birkes? Uden birkes. Ja. Skal man tage nogle kage? Nej, nej, jeg kan ikke. Så. Han er der på friste? Nej, tak. Så skal jeg bede om 27,5. Ja. Hvad er det her? Så skal du have. Ja. Få en god dag. Lige måde. Hej. Hej. Nej, hvad sker her? Hvad sker her? Thomas, velkommen til Ren Ærlighed. Okay. Jeg var næsten klar over det. Ja, Thomas. Sæt en omgang. Hvornår gik det egentlig op for dig, at... Ja, var der noget tidspunkt, du ligesom fornemmede, at der var tale om rent ærlighed her? Ja, altså, da I ringede til mig kort inden vi optog programmet, gik det op for mig, at der ikke kunne være tale om på. Ja, godt nok. Var han svær at få lukket med, Carsten? Nej, det var han egentlig ikke, altså, fordi han jo, som han selv siger, havde fået opkaldt og vidste, hvad det gik ud på. Så vi havde legnet det op med, at han ikke havde spist morgenmad den dag, så... Mm. Ja. Det var ikke noget problem for ham med. Der var ikke de store problemer. Nej, det var ikke noget. Nej, det kan jeg forstå. Du havde lidt svært ved at holde masken på et tidspunkt, da jeg mærkte med det der landbrød der. Ja, det var nok fordi, jeg havde glemt, at vi havde aftalt, at der ikke skulle være noget af det der spanske landbrød. Så der blev jeg sådan lige at tænke, hvor er det fugt det her og sådan noget, men så... Nu kunne man jo se, at der ikke var noget på hylden, så... Nej. Ja, det burde jeg jo så. Ja. Men du går jo tit og ofte til bageren, men denne her, det var lidt af en almindelig tur til bageren. Jamen, den var fuldstændig, som den plejer at være. Ja. Jeg plejer at bede om spansk, og de plejer faktisk sjældent at have det, hvilket er lidt irriterende, ikke? For det smager godt. Ja, der var overhovedet ikke nogen overraskelser eller andet. Overhovedet ikke af nogen art. Nogen finurligheder. Nej, det... Altså, så snakkede vi også om bagefter, at det var jo også så specielt nemt for ham at regne ud, at det var ren ærlighed, da det så var studieverden, ikke? Så så bag... bag disk, så. Ja, og vi kender jo også hinanden. Og vi kender hinanden fra gamle dage. Ja, det var sådan en lille finte, som man så kan sige. Men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi at, I ønskede at medvirke. Så, tak. Og synes, inden vi tager fuldstændig af, så skal du lige have en lille gave her. Ja, for sådan. Vi har simpelthen investeret i en smørkniv. Og den er til dig, Thomas. Ja, virkelig. Tak skal du have. Så du har en lille souvenir. Så kan man smøre med den. Ja. Tak. Godt. Ja, og vi er tilbage efter flere reklamer.